Jeg stoler pænt meget på Vetter. Når Vetter har sagt til mig, at han ikke tager røven på mig, så kigger han mig ind i øjnene, og jeg kan slet ikke forestille mig, at han lyver mig ind i skallen og siger det sådan til mig. Så vil jeg blive virkelig, virkelig skuffet, hvis det var bullshit, det han fyrede af til mig. Vetter er utrolig svært at læse i den her situation. Han står meget og kigger ned af sig selv og står og kigger lidt op i himlen, så han er rigtig, rigtig svært at læse, hvad han har gjort. Jeg beklager, drenge. Jeg ved selvfølgelig ikke, hvad du har skrevet, Christoffer, men jeg vil ikke vente der uden jer, så jeg har skrevet dele. Fuck, mand. Hvor er du sygt, Vetter. Fuck, du glemmer noget på. Lige da jeg ser, at Vetter han har skrevet dele, der bliver fucking glad og får gåset over hele kroppen.